Velkommen til Danmark. Tag en øl og et vinerbrød, tag en tur rundt i København, eller gå til Kattegat, eller måske skærlagt, tag en bådtur gennem København og spise smørbrød. Nærflandet er vi, Norge er vi. Vi har oliefiskfjeld, oliefisk og fjeld. En by som hedder Bergen har vi, men hovedstaden er Oslo. Hop over til Finland. Yksi, kaksi, kolme, nyt Suomi on täällä metsämäillä on. Suomalaista maata Helsinki on pääkaupunki Helsinki. Meillä on rajat Norjan, Ruotsin ja Venäjän kanssa. Længst op i Norge-lande, Vikingarna, Höföborgen i Reykjavik, sen videre Reykjaviken, Elfjallet, Hekla og flere har fra kursen op. Enda stopper okker ikke fra til bor her. Sverige det gamle, det frie landet som er godt i kær. Det hjalp mange appar som miske med. Det kjennes som Sverige, det første landet man ser i Norden, midt i landet i Norden. Og vi er det største. Norden er så fin, Norden er så fin, Norden er så fin. Norden er så fin, Norden er så fin, Norden er så fin.